God aften og velkommen til Pis Forsvundet. I aften har vi en gæst på besøg, og han leder efter sin far, Gert Buchmeister. Velkommen til dig. Velkommen, Ejner Buchmeister. Du har en helt speciel historie. Må vi høre lidt om den? Ja, min far, Gert Buchmeister, var pist forsvundet. Hvordan forsvandt din far? Ja, vi skulle på tanken for at købe mad, cola og chips, til vi skulle hygge med om aftenen. Jeg var forvirret og bange, for min far, Gert Buchmeister, var pist forsvundet. Ejner Buchmeister, vi har jo heldigvis en journalist på sagen, og det er Knud Lauritsen, vi stiller om til Knud i marken. Sig mig, hvad laver jeg her? Ejner Buchmeister, har dig og din far et godt forhold sammen? Ja, vi har ikke været adskilt i de 21 år, jeg har levet. Vi stiller om til Knud Lauritsen igen, hvis han altså står på sin plads. Imens Knud Lauritsen leder videre efter din far, Gert Buchmeister. Ejner Buchmeister, hvor længe har din far været væk? 3 timer. Vi stiller om til Knud Lauritsen igen. Håber han er på sin plads. Jeg har ledt efter Gert Buchmeister overalt. Han er pis forsvundet. Han er 159 lav og 57 kilo tung. Jamen, Gert Buchmeister, det er da mig. Nu har jeg fundet Gert Buchmeister. Jeg sender ham i studiet lige om lidt. Godt arbejde, Knud Lauritsen. Skide godt. Ejner Buchmeister, hvordan har du det inde i sådan lige nu? Woohoo! Fedt, mand! Gert Buchmeister kommer i studiet lige om lidt. Jamen, det var jo dejligt. Det var alt, hvad vi havde i dette afsnit af Pis Forsvundet.